beskattes af 250 år. Hvor de snakker, og så halvdelen af det er ikke en skidt morsomt. Andreas, lav ham. Lav Møllehave. Vi kender ham ikke til. Det er lige meget. Lav ham. Hej. I må ikke se os. I må ikke se os. Herude. Det kom. Herude. I skal komme ud. Det er her. Hej. Hej. Står du lige og er blevet kamera? Det er filmen. Det er her. Det er her. Det er her. Bag om Cirkusrevyen. Virkeligheden bag Cirkusrevyen. Velkommen i den grønne skov. Hyggeligt. Alle sammen spillede jeg ud på den måde. Det er jo bare... Skal jeg nøje med? Det skal jeg. Ja. Ovenpå. Så læg din skæld. Jeg smider bare tingene, ikke? Nu er vi ventet. Jeg var ikke i bad og sådan noget. Det gør jeg ikke. Det ser den. Når man skal lave scenografi til Cirkusrevyen, så er det jo lidt at fægte i blinde i starten. Fordi normalt, når jeg går i gang med at lave en scenografi, så har jeg jo altid et tekstudgangspunkt, eller et eller andet med nogle funktioner, eller et eller andet, der vækker billeder. Men når man laver Cirkusrevy, så kommer med et bud på et billede. For på den måde kan vi lave nogle store billeder, hvor det hele hænger sammen. Og så er der et andet motiv i scenografien, og det er, kan man sige, de her træer, sådan lidt dyrehaveagtige. De tæpper her, de er jo ret lyse i farven. Dels selvfølgelig for at få den her sommerlige lethed, men også for at have nogle gode flader, vi kan lave projektioner på, hvis vi får brug for det. Fordi det er et godt afgrænset område, hvor det vil være nemt at kunne lave nogle billeder. Og der synes jeg, det kunne være rigtig sjovt, det har vi ikke snakket om endnu, men at jeg her i løbet af foråret laver en hel masse abstrakte billeder, som vi så affotograferer og bruger som projektioner. Så det er smukt. Den er sindssygt smuk stemning. Man bliver altså hensat til Olympen, altså. Ja, det gør man jo. Ja. Det er også en lille. Hvor en brænd, det forstår jeg. Det er rigtig vigtigt, når nogle gamle mennesker, der er ved at gå i op. Glade dage, bare med to. Nej, fordi det klæder revyen også, hvis vi er vi inde sammen. Det havde vi, kan har vi ikke ved. synge pensionistvis? Jo. Ny og bedre udgave. Og så alt det, der sker der. Altså,